Velkommen tilbage. Velkommen tilbage. No. Glædelig jul og rigtig, rigtig godt nytår. Yeah. Yes. Lad os hilse på hinanden med en Ben Hongrenat. Ja, skål, gyldne damer. 2021. Ja. Endnu et år, der skal tykkes igennem. Er der ikke nogen film, der, hvor det var fremtiden engang, da man så det tilbage i de glade 90'er og glade 80'er? Har I haft en god jul, Lange? Det har jeg i hvert fald. Med familie og hygge og fedt. Nedlukning og... Har du fået de gaver, du har ønsket dig? Ja, for jeg ønsker mig jo ikke rigtig noget, så det gør jeg. Så du fik ikke en skid? Fik ikke en skid. Ej, jeg fik da nogle små ting. Jeg fik da gavekort af søs og penge af mine forældre. Og ja, hvad fik jeg? Jeg fik et bordsæt af den gamle. Han synes bare, at jeg skal ud og bore noget mere. Og så... det er fordi, han har et andet projekt, der med, at du skal lave. Ja, men det spurgte han også om, men det havde han ikke engang. Han siger, det kan man aldrig mangle. Men jeg har lidt fornemmeren, fordi jeg har slidt rimelig mange i mine bord, og jeg har ikke så mange tilbage, så jeg tror, han har været ude at låne og fandt ud af, at der egentlig ikke rigtig var noget. Nå, tak selv. Så, men jeg ved, han har en milliard selv, så... Var det bare jer fire? Det var bare også fire, ja. Mega hyggeligt. Ja, det er jo coronajul. Første coronajul. Ja. Ja. Forhåbentlig sidste. Det håber jeg, det var. Det håber jeg fem, men ej, også. Ej, nu har vi gammel bank. Snart ikke. Ej, 10. Nu er vi gammel ved at stikke folk, til det går noget. Ja. Vi er sgu aldrig så mange til jul hjemme med mor og Per alligevel, så det føltes ligesom det plejede. Ja, men er det bare jer og de små? Ja, så har vi lige Pers stedmor med til jul også. Sidste år havde vi så lige Pers stedmors datter og hendes søn med os, lille Michael. Men i år var det så bare Else og min søskende og Per, min mor og mig. Fint. Fik du, hvad du ville have? En ny bil, en flyvemaskine, en Amiga... PlayStation 5. Ja, PlayStation 5. Ny båd. Ja. Guldring, Rolex. Jeg havde ønsket mig nogle nye sko og lidt Gucci. Tøj og... Så jeg... Så ja, du står rimelig hakket. Du står rimelig skarp. Det er sgu ikke nyt tøj. Det er ikke en ny skjort. Den er du ser bare stadig skarp ud. Nå, men jeg har også været på arbejde i dag, ikke? Du ser stadig skarp ud. Det er Tobi gerne vil sige, Robert. Tak for komplimenten, Robert. Det er høfligt hjertet. Jamen... Du ligner lort. Ja, tak for det, Robert. Det gør du også. Jeg er ikke vant til, at du roser mig. Jeg er vant til, at du sviner mig til. New year, new year. Jeg har begyndt at træne og alt muligt. Ja, Robert, lad være med at sige det der. Vi ved, at det ikke bliver til en skid alligevel. Og indtil videre, der vil jeg sige, at jeg har set dig trampløs på en cykel, og jeg er spændende på at se fortsættelsen. Ja. Bare gør det hver dag. Nu har jeg gjort det siden... Jeg har ikke engang styr på dagene mere. Altså, det er mandag i dag. Mandag den 4. januar. Jeg startede den 2. januar. Ja. Så der meldte jeg mig ind i Robert Snyders fitnesscenter. Ja. Det er jo meget populært at melde sig ind i sit eget fitnesscenter for tiden, man selv har lavet. Ja. Det er billigt. Det er mega billigt. Har du ikke spist der, eller? Det er mig, der sidder og spiser. Nå, nej, men det var Chris, der havde allerede ondt alle de der hot wings, du kom med. Og... Ja, jeg er fem hot wings, det tager jo ingenting. Altså, prøv at høre, jeg er Aarhusmester. Aarhusmester at spise hot wings, det tager ikke lang tid. Jeg så den bruse, der tænkte, hold det kan fjerne mad til en uge her. Ej, der var kun fem i det. Vi havde lige 15 til overs, hvis vi lige delte ud til her. Hvad med dig, Christoffersen? Jamen, jeg var bare hjemme på John Hallen. Det var stille og roligt sammen med forældrene. Det var sgu lækkert lige komme en afbræk fra det hele og lige komme lidt væk. Og... Der var jeg tre. Bare hygge, slap af. Så bare mad til 10-11 mennesker. Ja. Og så var der to sovs? Nej, der var kun en. Vi fik kun and. Og ja, vi lavede and på med legekammerater med legekammeraterne på YouTube. Samt kørende ved siden af, så det blev sådan en halv. Det blev ikke helt som den vi havde lavet, og den blev heller ikke helt som den min mor plejer at lave. Så det blev sådan helt gøn. Så det var rigtig god. Det var rigtig lækker. Jeg vil sige, at jeg stod for rødkålen i år. Ja, det så 100% godt. Efter chefs. Yes. Altså min rødkål. Det eneste jeg ikke havde, det var tørret finer. Ja, men det er jo så det der gør forskel. Men jeg ja, men ellers så gjorde jeg det, og det blev rigtig godt faktisk. Ja. Det gjorde det. Ja, men det er bare jeg tror Emil, min kokkelev, han har også lavet det, og der, han har så man kun lavet det til hans morfar, fordi det var bare det eneste der spiste rødkål. Mm. Men så hans mormor ville så gerne have den der, fordi det så var ordentligt, så det var nu han sådan familiens kælde dækket, fordi han kunne lave rødkål. Ja. Ja. Og det kan jo være, at de skarpe lytter, de tænker på, hvordan Chris han nåede til Bornholm. Folkens, det handler bare om god planlægning. Chris han havde booket hans flyver for lang tid siden. Altså, han stod ikke i det der julekaos altså, med sige, der var ikke Sverige, der blev lukket ned. Og... Jo, det gjorde jeg vel lidt, men
vi havde heldigvis booket flyet, men jo, man kan jo, alle var sådan, ej, kan du komme til Bornholm, hvordan kommer du kommer derover? De flyver det stadigvæk hele tiden. Ros, planlægning. Ros dig selv, ja, ja. Planlægning. Ja, ja, det var planlægning, at man har bestilt fly fra Billund og så til Bornholm. Ja, ja, ja. Men hvordan kommer man til Billund? Nej, jeg spurgte, om man kunne få det gift. Hey, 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 hey. Planlægning. Ja, ja, det er også måske ikke lige så lang tid før, som... Nå, nej, hvis du ikke... Altså, hvis du ikke giver mig liv, så er det en bus. Nej, nu var der jo kommet nedlukning, så nu er der jo ikke noget problem for dig at køre ham lille far til Billund, vel? Det var helt fint. Der var ikke noget der. Det ville jeg hellere engang gøre. Jamen, tak fordi I spørger. Jo, min jul, den har også... Vi vil gerne spørge dig. Vi har ikke hørt Chris' gaver endnu. Jeg fik, hvad jeg gerne ville have. Jeg fik en hue og nogle underbukser. Så var altid... Dejligt. Hvad med dig, Cook? Åh, jo tak, nu når du spørger. Har du haft en dejlig jul? Jeg har jo haft to jul. Du to jul? Jeg har jo to jul, ja, fordi det er jo sammen med svigerfamilien. Og svigerfamilien 1 og svigerfamilien 2. Så det var fint, så vi havde juleaften den 23. ved svigermor, og den 24. ved svigerfar. Og så julefrokost ved svigermor den 25. og så julefrokost ved svigerfar den 26. Hyggeligt. Det er godt nok også mange. Ja, og så lige hjem og have lidt kylling og salat bagefter. Nej, det var så fint. Lille mor blev overrasket. Det er jo det eneste, det handler om for mig til jul. Det er jo at tage røven på hende jo. Ja, det går hun godt nok. Det lykkes. Endnu en gang. Specielt dejligt at høre nu, når man selv har været med. En lille del af det i hvert fald. Ja. Altså, givet en hjælpende hånd med. Ja, det fungerer sgu fint. Så det har været fint jul. Og nytår fejrer jeg jo sammen med jer. Ja. Ja, det var også hyggeligt. Det var fandme også hyggeligt. Det var det i hvert fald. Fik vi noget godt at spise, og vi fik noget god vin. Noget god sprøjt. Ja, god sprøjt og... Rigtig god sprøjt. Det var faktisk en rigtig god dag, faktisk. Jeg synes faktisk, det var hyggeligt. I forhold til omstændighederne og hvad man er vant til, så synes jeg faktisk, det var en helt fremragende nytårsaften. Ja, jeg synes, vi har hørt Fiskeekspressen, og vi har hørt 90'er hits, og vi har hørt Robert Schneiders nytårsshow, som er gået fuldstændig amok på views på YouTube. Ja. Ikke? Så. Ja, det var sgu godt, og fik noget god mad, og jeg faldt ned igen. Jeg må sgu indrømme, jeg var sgu nok lige... Du var bare lidt hissig på vej dernede. Ja, jeg var måske... lidt udfordrer på nogle tidspunkter i løbet af dagen. Altså, bare en lille smule. Sådan er det, når man kan sætte sit telefonnummer på en hjælp mig seddel til at sætte mad i ovnen. Det er min opgave som menneske. Det er at hjælpe andre. Det synes jeg også er stort af dig på sådan en aften. Når man ikke kan finde ud af noget. Jeg vil dog sige, at du fandt en helt anden rute af, at de stoppede med at ringe. Ja, det gjorde jeg. Det gjorde jeg. Men det var kæft, hvor var folk dumme, altså. det var helt vildt. Men altså det var sgu fint. Vi kom igennem det, og vi havde en rigtig god nytår og en rigtig god 1. januar også. Ja. Masser af flot fyrværkeri, som der ingen af os der har betalt for. Ja, det var mega fedt. Tak til Aarhus Ø for at sponsorere. Volvo Aarhus. Tak til EU Rigskov. Tak til Trøjborg for alt det flotte fyrværkeri. Næste gang vil jeg gerne bede om at få nogle ting der flyver lidt højere op end 9. sal eller 8. sal. Så det springer i hovedet også. Men det gjorde det spændende. Ja. Det gjorde det. Ja, det var lidt spændende. Det var bedre end VR's. Ja, det var du var i det. Det var bedre end Robert's. Hvis jeg ser Robert's New York, hans New Year set, så var det lidt ligesom. Altså, fik ud bare i hovedet. Det var lige i hovedet på Robert. Lige in the face. Lige face. Men jeg skulle nok have taget sikkerhedsbriller på, når man stod der og kiggede. Det var rigtig hyggeligt. Og du kan jo også svare på, altså... med ro i sindet sige, at Kruk 04 det smager pis godt til hotdogs. Kruk 04 til en rød hotdogs. Ja. Og det fik. Holder max. Ja. Ja, ja. Det var perfekt. Det var lige nu fik en glas. Der var rosé. jeg synes, vi drak rimelig meget lækker champagne. Jeg må sgu altid indrømme, at hvis jeg ikke kigger på billederne, så tror jeg, jeg mister overblik over, at, hvornår vi drak hver for en. Ja. Altså, Tatanier, kom til 06, Magnum. Det var bare... Oh. Mm. Fy for satan. Det var rigtig djævelsk. Der var ikke sparet på noget i hvert fald. Åh ja, den gule Inge 08 også, altså vi var sgu lidt rundt, og vi var lidt rundt omkring i det franske. Ja, 08 fik vi også, men det var bare drikke som mand. Ja. Der var Kruk 04, Kruk 06, Kruk Rosé. Ja. Kom det champagne 06. Og så ved siden af det, så var der 08 Velvet Co. Som bare sådan... Ja. Bare lige til at skylle munden med en gang imellem, ikke? Jo. Det er ligesom, når man smager... Hvad er det, man skal smage? Er det vin eller andet? Og så man dufter til kaffe, eller er det parfumer, måske? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror måske, det er parfumer, når du dufter til en parfume, for at neutralisere din dufte.
Så det er det, vi havde den gule lænke til. Det var bare vores nordjyske ven, han skal jo hele tiden have champagne ved siden af. Så ja. Hvis det kun skulle være de der dyre vintageflasker der, så ville det måske stikke lidt af. Ja. Så der var en, der ikke var. Ja. Og fin selskabsleje. Ja, ja, det var hyggeligt. Robert, han var god en god dommer. God dommer. Det var sgu fint nok at lige have en, der lige kunne... Ja, og Robert, det var godt, du var dommer, fordi der var meget brug for dig nogle gange. Ja, det var der. Nogle par gange. Men der var også nogen, der skrev som en skolelærer. ja. Slap af, det var svært at læse nogle gange. Og nogen, der fandt på nogle Hannah Montana, og hvad der ellers fandt Brutus. Jeg gik faktisk og tænkte over det i går. Det kunne være pisse sjovt næste gang, man skulle lave det. Og alle sammen bare blive enige om at skrive Brutus, og så for vores nordjyske ven til at takke først. Ja. Og så lige se, hvordan han har tænkt sig at lave den. Ja. Så. Fucking, hvad var det? Det var Kaiser Egons morder, eller hvad var det der? Egypten, hvad var det der? Nu er Brutus. Vores nordjyske ven rimelig belæst i mange mærkelige ting, så det er sådan noget mærkeligt noget. Brutus, det var ham, der slog Caesar ihjel. Og fremvise. Caesar ihjel, ja. Okay. Ja. Brutus var ham, der slog Caesar ihjel. Det er mere den der fremviste, det kan godt være, han ved, hvem de er. Det ved vi jo næsten sådan mere eller mindre os alle sammen, ikke? Men... Ja, nu gør vi i hvert fald. Altså, hvis det har været Asterix Obelix, så ved jeg det. Så gør jeg. Men der er også Caesar med. Ja, det er rigtigt. Caesar slet med kylling og... Tro det eller ej, der er også en lille skuespiller gennem i Cook, det er der. Ja, jeg synes, der er faktisk en lille Cook-skuespiller der. Jeg er fucking dygtig til sådan noget der. Det gik faktisk pisselig godt. Vi havde flest point i hvert fald, indtil det begyndte at tror faktisk aldrig nogensinde, det blev gjort op. For jeg tror aldrig, vi blev enige om, da festen den kørte, og vi alle sammen, vi stod og dakkede, så vores nordjyske ven med hans nordjyske ven spilte bare deres hardspil. Ja, og så kunne vi også skridt streger. De sad bare og læste op for hinanden. Jeg tror bare, det var fordi borgmesteren, han gerne lige ville vise, han kunne et eller andet. Det. Ja. Og kransekagen, der smagte også det lille stykke, der smagte også meget godt. Det fik jeg ikke noget af. Til gengæld, så fik I da ost. Og du fik fløeboller. Ja, og jeg der tror, var crepe suzette. Ja. Det er rigtigt. Lille mors crepe suzette. Jeg tror kun, det var Chris, der fik is, fordi der var simpelthen så over. Ja. Det har vi andre ikke tålmodighed til, det var du fandme ligeglad med. Vi skulle give den to mikro. Ja, han tog den bare lige med hænderne, og så var den hurtigt varm. Ja, men fandt laver en is, der er så hård, altså til de penge, hvad fanden er det for noget? Fuck noget lort. Ja, man skal vel så også huske, man skal vel egentlig også huske at tage is ud, lidt før det skal bruges. Nu kan jeg fortælle dig, det is, mig og en lillemor, vi lige har fået fra et eller andet, der hedder, jeg tror det hedder GROM, tror jeg. Ja. Sådan espresso-is. Den spiser du bare. Ingen problem. Men den der fra sommerbøl med vanilje, der var kraftigt, så hård du kunne blive. Ja, det var ja, resten men, tilbage nu. Jamen, du kunne slå ihjel med den der. Men ja. I har også lige fået en ysmaskine, har I ikke? Nede på... Jo, vi har fået. I begyndte at lave jeres egen is. Uha. Nu de åbner igen. Mor Charlotte, hun laver også hjemmelavet is på hendes italienske ismaskine. Ja. Det satme godt. Jeg synes, mor Charlotte snart skulle tage mig til at lege kammeraten op til et glas champagne og en cool is. Det tænker jeg også. En cool is. Vi har masser af tid. Vi kan bare tage afsted. Ja. Afsted. Indtil videre, så er I tid til den 17. alle sammen. Så er det sådan, jeg afdiner. Det er kun mig, der skal på arbejde. Nå ja. Altså igen, hvem skal ellers tjekke folks e-mails? Det er også rigtigt. Ja, sidde og skamme folk. Ja. Det ved jeg da ikke. Det er begyndt at se rigtig meget af. YouTube, de der folk, som scammer. Der er altså nogen, der går ind og scammer dem, folk, som scammer. Det er faktisk meget sejt. Altså, så dem, der scammer nogen, nå, scammer. Ja. De der indre scammer der, hvor der så er nogle yderst kompetente computerfolk, der så scammer scammerne i stedet. Ja, sidder bare slet alle deres filer, sidder på deres computer, sidder for alle informationen. Jamen, her er hans Facebook, så er hans kamera, og sidder og siger, okay, det er her, du er. Er du sikker på, du hedder det her? Fordi du hedder faktisk det her, og du er lige her, og du er her. Tror ikke, jeg skal melde til politiet? Vi prøver at skamme ældre mennesker for $1,500 og $2,000. Det er de skal bare have brækket penge. Ja. Det er helt vildt. Jeg læste faktisk i går, brandvæsen og læger, vagtlæger, så når de kan tilgå dit kamera på din telefon, hvis du ringer ind. Med din tilladelse? Ja, det prøvede jeg i sommer. Nå, hvordan? Så er det ikke så nyt. Du prøvede det, altså, fordi... Jamen, fordi, det er fordi, at... Du skal ikke tænde eller gøre et eller andet. Du skal ikke trykke FaceTime. Jeg ringte til vagtlægen op i Aalborg, fordi jeg fandt ud af, at jeg har haft en flåt siddende på mit skinneben og sidde suge. Og så fik vi den så hævet ud. Så ville jeg bare lige sikre mig, at... at alt det var, som det skulle være, at jeg skulle komme op til vagtlægen. Ja. Der var jo stadigvæk corona på det tidspunkt. Ja. Der sagde han, gå lige ind på den her adresse på din telefon. Smartphone, og så beder den om tilladelse til at aktivere kameraet, ja. Og så kan du filme ned på det område. Ja. Er det ikke bare det samme, som at trykke ja tak til FaceTime? Jeg blev FaceTimet.
Jamen her, der, det var så Region Nordjylland. De havde deres, en side, man gik ind på, og så kunne man så streame sit kamerafeed igennem den. Til dem. Jamen det, hvis de sidder, hvis de sidder ved computeren, sikkert. Ja. Ja, du blev facetimet, eller siger du? Ja. Fedt. Alene, han skulle lige se det. Det var ved facetime. Var det, da du havde det der? Ja, der havde det under arm, der i sommer. Jeg sad på tønden, og lillemor, hun gik ud udenfor, og så ringede hun til vagtlægen. Må jeg se det, siger han så. Jamen, han er lige på toilet. Så bare facetime. Jeg lige se det. Ja, du skal til lægen. Okay, det var godt, han ikke fik lugten med os. Det er jo meget smart, kan man sige. Ja, ja, men jeg tror, det er det nye. Ja, ja. Jeg tror, at de løser meget på den måde. Eller ikke løser, men får noget mere viden. Altså fjernundervisning og alt. Både ja og nej, fordi der, hvor jeg læste, det var egentlig mest på grund af, at... jo, hvad så der? Så. Det var en brand i København. Der ikke var en brand. Men naboen så, at der var ild over i lejligheden, som der så var en kæmpe fladefjernsyn med en pejs i. Viste sig. Men han ringte så til... alarmcentralen for at sige, at der var ild i lejligheden. Ja. Og så spurgte de så, om de må se det, for at se, hvor udbredt det var, hvor meget der skulle ud. Og så de det igennem kameraet. Jamen, det var rigtigt nok. Jamen, der skulle sætte sådan en brandvæsen ud. Og så kommer de ind og finder sig ud af, okay, der er hverken varmt eller røg eller noget som helst. Og så finder de sig ud af, jamen, det var en bare fladskærm, der stod med en pejs på. Tof. Så er der fandme tit ild i din stue. Ja, ja, men det var som de sagde, jamen, de vil hellere være på den sikre side end... Ja, ja, for fanden, mand. De skal jo ikke andet end at bruge vores penge. Nej, nej. Så hellere, de gør det på at prøve at ræge mennesker. De sidder der jo alligevel, kan man så sige, ikke? Ja, ja. Altså, om de sidder... Brandvæsen, er de ikke også bare frivillige? Frivillige? Nej, der er både fuldtidsbrandmænd og amatørbrandmænd. Ja. Altså, det hedder amatørbrandmænd, altså deltidsbrandmænd, deltid. Ikke også? Ja. Jo. Altså, ikke også? Forstået. Hva? Er du med? Så er der jo både det kommunale brandvæsen, og så har Falk noget brandvæsen også. Okay. Hold da kæft. Og hvis det er sådan, du vil spørge for nogen, så når der er raketter op i rummet, så er der også en af dem, der er brandmand. At du ved det, Chris. Okay. Er det det? Ja. Er der også en sygeplejerske? Ja. Er der også en læge? En læge og en brandmand. Og en tandlæge? Nej, så er astronauter. Men det er ikke alle sammen astronauter, hvis de er oppe i rummet. Jo, men der er nogen, der er professionelle astronauter, og så er nogen, der bare kan være oppe i rummet. Det er ikke det samme. Så er, nogen, der del, så er der bare nogen, der er deltid. Ja, men din hummerbisk, er den også oppe i rummet, eller hvad? Der var god. Det kan de ikke få i piller. Ja, der vil jeg også lige... Vi er enige om, den der hummerbisk, jeg fik, det var ikke helt den samme, ikke? Ja, det var ikke den samme. Nej, det var det ikke. Det var ikke nær så god. Nej, men det er heller ikke mig, der har lavet det. Nej, det kunne man godt smage. Hvad snakker vi her? Hummerbisk. Til nytårsaften? Ja, han har fået noget andet. Fik noget andet i går. Ja, okay. Ja, sådan er det jo, når man har private chef på. Det ved jeg ikke, men jeg kan kun udtale mig om nytårsaften. Altså, det var højklasse. Men nu var der heller ikke nogen, der spurgte dig. Så shut the fuck up. Chefens flydende guld, det er jo hummerbisk. Ja, det er det altså. Det er, altså den er helt speciel. Ja, det sidder sgu meget godt skabet. Den er du rimelig hardcore til. Jamen, det er derfor, jeg blev sådan helt overrasket. Okay, den var ikke særlig god. Det er sådan, jeg tænkte, hvad fejler Chris? Nej, det er fordi Chris fik noget andet mad også. Hvor er det egentlig fra? Det kan vi ikke udtale os om. Det var nogen, der hjalp os. Fordi det var nogen, der hjalp en mand i nød. Det er rigtigt. Altså, det var ikke dårligt, men det var ikke det skuespil. Nej, men det tænkte jeg heller ikke, det ville være. Nej. Altså, ikke fordi min er verdens bedste, men altså, jeg har jo bare lavet den til os. Jo, det er meget rigtigt. Der er en ting, jeg har lavet til flere hundrede, og så bare lavet til os. Det er meget verdens bedste, det siger det bare. Og så bruge rigtig hummer. Det er meget verdens bedste. Og fucking meget cognac. Og dobbelt cream. Dobbelt cream. 50% fløde. Så ikke det der... 38% fløde, det skal være 50% fløde. Okay. Ikke det der deltidsfløde. Nej, ikke deltidsfløde. Ikke noget deltidsfløde. Ikke det der maisena. Har vi nogle spørgsmål, eller har vi noget? Har vi nogle ting, vi gerne vil... Jeg ved, har der været noget på What About The Pete? Jeg tror, jeg ved ikke... Der er nogle spørgsmål. Jeg tænker mere, nogen der har sådan... Du har ikke snakket med ham? Nej, jeg har ikke snakket med White Pete, nej. Nej, det er okay. Så kan vi godt være lidt bekymret, tror jeg. Jeg tror ikke, han har skrevet. Er der ikke nogen, der har skrevet på Avins kalenderen? Jeg har faktisk ikke tænkt, og undskyld, at vi ikke har lavet et almindeligt afsnit hele december, men lige da vi skulle til at lave det, der blev Danmark lukket, der blev mine restauranter lukket ned. Ja, det har den mandag der, kan jeg huske. Var det den fjerde? Men altså, jeg kunne godt tænke mig at vide, om folk ville kommentere lidt på, om de synes, det var fedt, vores Avins-show og vores julespecials. Jeg har fået nogle private beskeder, at de var faktisk meget glade for de her. Special shows der. Nice. Også fordi det jo ikke var bare en samme kedelig kælder, som det hele tiden er. Ja. Ja. Tænker jeg. Åh, for sat. SMS-kælderen.
Indtil videre, nu er jeg ved 3. advent, og indtil videre er der blevet skrevet på en ting, hvor der er blevet ønsket rigtig god jul og godt nytår. Hvad er der her? Der er tak en for det. Tak. En Louise, der skrev, nej, det er ikke nemmere, når de er mindre. Min far har lavet et gavebånd, dog har han udtalt, den sværeste var den stjerne, han lavede af gavepapir til hans butiksvindue. Jamen, de er nemlig sværere, jo større de er, jo sværere er de. Jeg havde den største, det var rigtig Louise. Det er en Louise. Altså, vi fandt jo tydeligt ud af, at det er rigeligt med lim og rigeligt glimmer, så bare, så er jeg synes, den var mest dope. Det var det også. Det, uden tvivl. Hvad sagde lillemor til den? Det kan du krydse. Jamen, du beholdte jo min. Åh, det er rigtigt, ja. Der var jo aldrig nogen af dem, der forsvandt nogen steder fra. Det var som om, de blev gemt i alle mine skuffer. De skulle være på juletræet. Sidst, White Pete, han har faktisk har svaret. Det var første advent show. Fedt afsnit. Pete, for fanden, det var tyndt svar, det der. Jeg har faktisk nogle spørgsmål. Eller et, i hvert fald. Et emne, måske. Nu sidder vi jo her. Nogle single og nogen, som er forlovet. Hvorfor skal du ødelægge mit game? Fuck dig. Altså jeg blinkede lige med en nede i Bilka, ikke over der, Bob, du ved. Var du i Bilka? Jeg var sgu da i Bilka. Det er så også lige en ting, der var, mig og Rummel var også i Bilka, var det den 30. eller var det den 29. Vi må ikke snakke om forlovelse og kærlighed, det går altid galt. Det er omkring i hvert fald. Prøv at høre, jeg har aldrig nogensinde set så mange mennesker i Bilka, jeg fatter ikke, hvordan de stadig må have åbent, og Robert Smås, du sagde, har de egentlig sådan et max, de må have inden på størrelse med anerialet? Nej, det har de ikke, det har de. Hvem står til dig? Jo, det har de, men det er jo rigtig mange tusind. Altså, jeg lå mærke til, da jeg gik ind igennem slusen, der stod der ikke mindre end 3 eller 4 bilkefolk og holdt øje med folk, der gik ind og ud. Ja, det går da så ikke, vi var der. Men det er også fair nok, så står de og tæller, hvor mange der går ind. Men hvem tæller så, hvor mange der går ud? Og jeg tror ikke, de har sådan et smart system, at alle tallene bliver registreret et sted. Nej, men der må måske være 40.000 derinde, så det er, ej, det er jo ikke fordi, ikke. At det... Nej, okay, men så lad os sige 30. Nej, men det, altså, det er jo ikke... Der må være rigtig mange derinde, fordi det er jo målt per kvadratmeter. Ja. Vi snakker flere tusind. Jo, det er ydermed med et stort varehus, men jeg tænker bare, sige, at det... Er det så, hvad er forskellen på det, og så et sportsarrangement? Afstand. Mad. Sikkert. Jamen altså... Jamen, det er det eneste. Når folk skal leve. Ja, det er ærligt at sige. Jeg er ikke... Jeg synes ikke, det ene står frem for det andet. Men faktum er bare, at de er lov at åbne, fordi det er madvarer. Jamen, er det også. Okay. Ja. Jeg så faktisk en, der... Jeg læste ikke. Jeg så bare lige afskriften. Der er en, der sagde, at det er konkurrenceforbrydende af Bilka, de må sælge non-food. Ja, og når man lige tænker over det, det er det jo faktisk. Det er det 100%. Helt vildt. De er de eneste, der må sælge fjernsyn. Du kan jo købe legetøj og elektronik bøger, strikketøj, garn. Men nej, ikke rigtigt. Ikke på samme måde. Bilka og Føtik er det samme, ikke? Jo, men ikke på samme måde. Altså, det er jo ikke det samme. De er du, jo ikke så du har ikke lige så meget. Men stadigvæk, men altså, problemstillingen er jo det samme. Altså, en elektronikbutik må ikke holde åben. Men det må Føtik og Kvickly og Bilka, de må godt sælge brødrester og fjernsyn og computer og sådan noget. Det er jo faktisk lidt rigtigt, det han siger. Det er jo faktisk ikke konkurrenceforbrydende. Det er meget. Der er mange ting, der ikke er helt korrekt. Men det er meget nyt. Men jeg har faktisk fundet nogle spørgsmål fra White Pete fra afsnit 32. Men hvad var det dit spørgsmål, hva'? Jamen det var faktisk... Hvad var forskellen, hva'? Yes, det var faktisk det der med, at... Jeg tror bare, det er fødevarer. Jeg tror, det er fordi, der er mad. Der er et musehul, at man kunne klemme en kæmpe butik igennem. Ja, lige præcis. I lovgivningen. Ja, lige præcis. Og det er lovgivning, det er signalsendende. Power og Elgan skal bare begynde at sælge mælk og pålæg. Ja, bum. Kom i gang. Jamen altså Matas, nej, hvad fanden var det? Matas, de må have åbent på grund af de her håndkøbsmedicin. Ja, og jeg gik forbi, jo, vi gik i Jærgårdsgade i dag, eller i går, tror jeg, hvor så en eller anden hippie helse, glutenfri butik måtte holde åben. Men det er jo fordi, du kan købe naturmedicin derinde. Ja. Så må du jo godt sælge sandwicher og sådan nogle ting der. Det er sådan lidt... Men igen, det er lidt ligesom os med mine restauranter. Det er jo det der med... Det rammer jo ikke rigtig nogen helt rigtigt. Og det er jo fordi, du kan ikke lave noget, der er tilpasset alle. Nej, så der vil være sådan nogle... Du skal åbenbart have et rack med håndkøbsmedicin inde på grillen. Jamen altså... Ja. Det er altså mærkeligt, at der skal være sådan nogle loopholes... Du må godt forsamle dig, da alle de der traktorfolk, da de kom. Så var der også de der natklubejere, der sagde, jamen, så indkalder jeg dig bare til forsamling fredag og lørdag aften. Ja, jo, præcis. Det gjorde de også på Rådhuspladsen. Der var 200 unge, der bare festede hjemme. Ja. Men jeg tænker også bare, men kunne man så ikke bare sige, prøv her, I må gerne holde åben, så må I kun sælge for eksempel madvarer. Jo, men så går du jo også, altså... Jo og nej, fordi hele Bilkas produkt... er jo alt, hvad der er inde i Bilka. Jo, så går du som regering ind og fjerner 15%
af deres salg, bare fordi. Nej, det kan man jo heller ikke tillade sig. Så det er sådan lidt, den gør sådan lidt... Men man kan så, jo så sige... Men hvad er grunden til, at de skal holde lukket, tænker jeg jo så. Det er så, at vi ikke må samle så meget og så tæt. Hvem skal holde lukket? Alle de, I skal holde lukket, og alle de andre skal holde de der andre... Altså primært restaurationer handler primært om forsamlinger, og fordi der er alkohol involveret, og folk ikke kan styre deres samlinger. Ja, og elektronikbutikker... Fordi det er unødvendigt. Fordi det er unødvendigt. Okay. Altså et nyt fjernsyn er unødvendigt. Jamen så er det vel også unødvendigt. Ja, men jeg så faktisk, at regeringen har vist ikke ret til at kunne lukke elektronikbutikker og sådan nogle steder, når det er privat ejet. Det tror jeg heller ikke, de har. Det er bare en anbefaling, at de gør. Men de kan ikke tvinge dem til at lukke. Men det, der så også sker, det er, hvis de vælger at holde åben, så er det ikke regeringen, der kommer efter det. Så er det folkedomstolen. Ja. Ja. Så står folk derude og siger, fuck, hvor er Elgiganten ulækre. Ja. I alle jer andre, I får at vide, det er en god idé at holde lukket. I holder åben. Det er fandme klart. Kæft, hvor er I ulækre. Ja. Der handler altså, aldrig mere. Jeg vil sige, den folkedomstolen ligger... er den værste i det der. Rent lovgivningsmæssigt vil jeg tro det på kanten. Altså, der er nogen, der mener, at det er lovligt. Nogen, men altså... Ja. Men der var to juridiske eksperter her, der sagde den anden dag, fordi der var en eller anden smykkedesigner, uden at sige nogen navn, der gerne ville have åbnet hendes butikker her i dag. Jeg tror, hun har en lejlighed nede i Lejnhavn, så jeg tager helt fra. Det er meget muligt. Men der var der to juridiske eksperter, der sagde, at de var sikre på, at hun fik bøder af politiet for at holde åben. Gjorde hun så det? Jamen, det har jeg så ikke lige fulgt med i, fordi jeg har ikke lige tid til at... Du følger med i altid. Nej, jeg har været på arbejde i dag, Robert. Det er lige meget, du følger stadig med. Uanset hvad, så skal man killing bare lukke sin butik og så være solidarisk. Hvis det er sådan, du vælger at sidde og føle dig håndhævet over alle andre, så jeg er jo heller ikke uenig i det, eller heller ikke enig i alt, hvad regeringen gør i den her sag, men du bliver nødt til at være solidarisk. Du bliver nødt til at tro på, at det, de laver, det er for vores eget bedste. Burde man så ikke, hvis bil kan sige at være solidarisk, sige, okay, så vi lukker ikke så mange ind, og vi sælger kun madvarer, fordi det, vi skal gøre for at være solidarisk over for alle de andre, der har lukket. Jo, Bilka kan godt tage det valg, men regeringen kan jo ikke gå ind og fjerne, en del af deres produkt. Nej. Grunden til hende, der Bilka... hun er jo bare, undskyld mit ordsprog, bare en medieluder, og bare vil have noget omtale for hendes forretning, og går alt lort. Jo, men det virker også. Altså, man får omtale. Men det er jo klart, altså, man bliver jo hele tiden nødt til at tænke over, altså, folkedomstolen, fordi nu ved jeg ikke, hvor langt det her, det breder sig med ham her, der havde den her fantastiske point i forhold til non-food i Bilka. Mm. Jeg ser det anderledes på det nu. Jeg tænkte sgu da ikke over, at det var i Bilka i går. Nej. Det tænker jeg da ikke over. Men det er jo fuldstændig rigtigt, hvad han siger. Det er jo hammerne konkurrenceforvridende. Men nu er der ikke ret mange private elektronikbutikker tilbage, men der er selvfølgelig nogen. Men det får da ingen til at tænke, altså, fordi selvfølgelig er det der pisse urimeligt, at altså, de skal have lov til det. Jeg vil jo stadigvæk sige, grunden til, at man kan sige, at det er usolidarisk og konkurrenceforbrydende, det er jo, at Bilka er ejet af Salling Group. Group ejer tusindvis eller hundredvis af andre supermarkeder. Bilka er jo ikke, behøves jo ikke skal have åben. De har jo masser af andre steder, de kan tjene penge. Jamen, der kun er madvarer. Jo, men så derfor, jamen, igen, jeg tror ikke, det er noget, man kan tjene penge. Jeg har troet, det er jo signal. Det er jo alle de regler, som regeringen laver. Det er jo ikke fordi, at vi gør det, fordi at vi skal stoppe corona. Vi gør det, fordi vi skal sende nogle signaler på, at folk det ikke skal være bange, og hvis folk skal bruge penge. Ja. Har Salling Super egentlig åben? Ja. Ja. Fordi, men alt andet end Salling Super og bæren, det er afskærmet. Så burde det jo bare stadig være åben alt sammen. Det er under det samme. Jamen, det er jo det samme. Det kan være, at det ikke er samme CVR-nummer. Det kan være, at de kører forskellige regnskaber. Det kan være... Butikker leger, så de leger så nok ind de der forskellige brands og butikker, kunne jeg forestille mig. Det kan også være, fordi det ligger på en anden etage. Men altså, ja, hvis nu det lå på samme etage, og det var ejet af dem... Jeg synes, det er sådan lidt... Det er, jeg ved ikke, jeg synes bare, det er så meget signalsending, som vi gør i vores regering, det er, jamen, det her lukker vi, men vi lukker ikke alt ned, fordi vi skal ikke skabe kaos, vi skal ikke skabe panik, og vi skal stadig holde gang i hjulene. Vil forstå det nok, men jeg synes bare, det bliver nødt til at lave enten eller. Det der, stadigvæk, at det... Nej, og det tror jeg måske heller ikke. Der er for mange forskellige butikker, men det er fuldstændig rigtigt. Det havde jo været... Altså, hvis nu restaurationsbranchen, i stedet for den, der var delt i... en eller to, måske der fire kategorier, så burde den jo nok være delt i 12 eller 20 forskellige kategorier. Ja. Er du en gourmetrestaurant med få sædepladser? Er du et brun værtshus? Er du et diskotek? Er du en café med få sædepladser? Er du en café med fadølsanlæg? Er du... Men det, den slags ressourcer er der bare heller ikke, og det samme gælder også med supermarkedet. Non-food, gælder det blæger? Tandpasta? Det er rigtigt nok. Alt muligt. Hvad skelner mellem en ny mobiltelefon og... En DAB-radio, altså, så jeg tror, det er for svært at dele op, tror jeg. Da jeg var hjemme i Thisted, der var jeg hjemme og besøge min gamle chef, som arbejder for en stor
restaurationskoncern, og som lige har opkøbt en hel kæde i England. Og han siger, at de regner først med, måske, hvis de er heldige, får lov at åbne op sidst i år 2021. Altså i år. Det tror jeg også. Altså for det på grund af ombygning, eller? Nej, på grund af det. Altså corona holder os ikke lukket i 10 måneder. Det tror jeg. Nej, det tror jeg sgu heller ikke. Nej, men det kan jo slet ikke lade sig gøre. Verden går under. Ja. Altså, så det kan slet ikke lade sig gøre. Altså, vi har jo lige haft... Vi presser nok i forvejen. Vi har jo lige haft lukket i hvad? Nej, men altså, de er jo så også natklubber. En af natklubber, de har. Okay. Jeg tror du sagde restauration. Nej, det er ikke, ja. Klubber, natklubber. Den del af restaurationsbranchen regner vi først med at komme til at holde. Natklubber er nok det sidste, der bliver åbnet. Det tror jeg også. Og bar. Ja, det tror jeg. Der tror jeg, du skal regne med slutningen af 21. Det tror jeg sgu ikke. Ej, jeg tror ikke restauranter, det går ikke til. Nej, natklubber. Jeg tror, det bliver efter sommer. Så jeg tør sgu ikke gætte på en skid. Altså, da vi alle sammen sad og sagde, nu har de lukket 20 kommuner, eller et eller andet, 2 dage efter, så lukker de resten. Altså, du kan ikke regne med en skid. Det vi gør, både på Gørlin og nede i Horsens, vi holder os bare klar, vi holder os skarpe. Men det samme, de siger yes, så kan vi åbne på 12 timer. Men jeg tror så til gengæld, der, hvor du kan måske begynde at få en fornemmelse af, hvad der sker, det bliver sådan noget marts-april. Ja, når der er flere folk, der har fået... I hvert fald forbi februar, tror jeg. Ja, bliver vaccineret. De næste par måneder, de bliver hårde, tror jeg. Jeg tror, der kommer flere restriktioner også. Jeg ved ikke, hvad det skulle være. Nu har der været de der forslag om at fjerne takeaway og lukke de små børneinstitutioner. Ja, daginstitutioner. Udgangsforbud og... Altså, men du kan jo ikke... Du kan ikke stramme det mere, hvis de små, altså hvis de små børn, de ikke kan komme i institutionen, så kan folk ikke komme på arbejde. Nej, så bliver det så bliver det ligesom de gjorde i marts, så lukker de, bliver det nødt til at lukke landet. Eller, ja, men selvom de lukker landet, så lukker Tobes forretning jo for eksempel ikke, og Tobes og folk på handelshaller er jo ikke urealistisk. Jo, næste gang, så kan de jo godt, altså hvis hun vælger at sige, at der er udgangsforbud, med mindre man skal ud og handle, altså jamen, så kan du glemme det. Nej, fordi de udgangsforbud, der er i for eksempel England, der må du stadig gå på arbejde. Ja, men hun kunne jo godt. Så udgangsforbud, som det er lige nu, dem der har det, det er jo til og fra arbejde, til og fra institutioner, og så til og fra handel, hvor at når du handler, så skal du have en dokumentation med, at det er for, at du handler. Ja, så en for hver bogpiller. Ja, det er det, jeg mener. Ja. Så altså, en på Tobis alder kan jo godt have et enkelt barn, eller to, hvis man har været lidt hurtig ude. Og lad os sige, at de små institutioner bliver lukket, jamen Tobi, han skal stadig på arbejde. Fordi i Tobis fag inden for IT, der kan han godt være på arbejde. Ja, men nu er han IT, og han er geni, så han tjener så mange penge, så konen er bare hjemmegående husmor. Jo, men altså det, jeg mener... Nu, hvis han er blevet skilt? Det, jeg mener, det er bare, det hele det ligger med barnet. Hvis det er sådan, at de små, de bliver taget ud af institutionerne, så skal forældrene være hjemme. Ja. Hvis forældrene skal være hjemme, så kan de jo ikke være på arbejde. Jamen, det havde jeg godt hørt om, og jeg også hørt noget, eller læst om, at hvis du har et kritisk stillende arbejde, så er der nødpasning. Ja, så er der nødpasning. Det var der også tilbage i marts, ikke? Ja. Jo. Jeg tror, der kan godt komme så mange restriktioner, der gør, at det er kun, hvis du har et kritisk stilling, at du må tage på arbejde. Hvis du har et arbejde, hvor du kan sidde derhjemme og arbejde, så skal du arbejde hjemme. Ja, det kan godt blive næste step. Men er det ikke også allerede det nu, at hvis du har noget, du kan arbejde hjemme, er det en anbefaling nu? Jo, det er en anbefaling lige nu, men du kan godt klemme den noget mere og sige, I skal fucking blive hjemme. Jamen, det tror jeg ikke, loven siger, at de må. Det tror jeg heller ikke, de kan. Det er derfor, det bliver lidt tricky. Altså, jeg kan simpelthen ikke forestille mig, hvad restriktionerne skulle være mere. Dengang vi havde 22-reglen, der sagde jeg også, jamen, hvis det skal strammes nogen som helst sted, så bliver de nødt til at lukke restaurationsbranchen. Ja. For at sige til restauranter, at de kun må holde åben til klokken 9, jamen, så afliver du dem jo. Ja, ja. Og det er jo, de skal jo hele tiden veje det der op. Altså, jeg kan ikke forstå, hvorfor vi ikke bare begynder at printe nogle penge, eller sige til Norge, de skylder for det der Nordsjøolie eller et eller andet, fordi det her, det kommer til at koste mange dollars. Ja. Altså, hele verden printer jo penge lige nu. Ja. Der er jo ikke nogen, der ikke printer penge. Stå. Min HB-printer kører også på fuld tryk. Men ja, altså det, jeg tror sgu også, det bliver spændende at se, hvad der kommer til at ske. Hvem har lige givet bajer der, apropos? Jeg tror, det er... Det er ikke mig, der har købt dem. Nej, men det er mig og Tobi, der tog med fra jule... Købte de sammen? Nå, så er det mig, der har givet dem. Lidt, du har været med til. Købte vi så mange dage af gyldne damer alligevel? Vi købte 2. Der var ikke rigtig blevet drukket. I købte 2 sixpacks. Ja. Skål på det der. Skål. Skål. Man skal investere i guld. Gå til et afsnit tilbage, så kan I høre alt om guld. Ja, det er faktisk stedet siden sidst. Ja, det er klart. Men alle printer over penge. Nej, det er faktisk guld. Det er guld af stedet. Det er faktisk alt muligt andet valuta, der er gået ned. Guldet er stedet, og penge er blevet mindre værd. Jeg kan ikke forestille mig, hvad der ellers skal være restriktioner. Altså,
Jamen, jeg ved det heller ikke. Det er bare... Næste restriktion, det tror jeg, er... Hvornår tror I, vi kan begynde at se noget af alt det der vaccine begynder at have deres lang påvirkning? Lang tid. For der skal gå 12 uger mellem hver indsprøjtning. Nej, er det ikke 6 uger? Nej, undskyld, det er England, der har 12 uger. On that note, skulle vi ikke tage at snakke om noget andet end corona? Jo, okay. Men det er hver gang, Christian har et eller andet. Jamen, det var ikke det, jeg ville snakke om. Det er også spændende nok at vide, hvorfor folk tænker. Det var overhovedet op. Ja. Jeg ville faktisk spørge om, hvordan... Fordi jeg spurgte om, nu har vi 3 single fyre, og vi er en, der er ikke single. Ja, nu må jeg jo heldigvis ikke sige. Hvad... Udefineret forhold. It's complicated. Er det at være utro og se porno? Nej, god dig, mand. Nej, hvad fanden? Super. Skal bare give den gas. Det tror jeg, at kvinden ser lidt anderledes på. Og det er nok mere på grund af, fordi at fyren, han sender lige på en anden kvinde, end sin egen kvinde. Bare spørg Robert, det har Robert styr på. Der har lavet masser undersøgelser på. Piger, de ser det. Det vil jeg gerne høre, I to lige tager. Jo, piger ser det. Men prøv nu her. Nu siger jeg ikke, at kvinder ikke ser det. Der er stor forskel på, nu er jeg kvinde, og jeg er kæreste med, og jeg er kæreste med Robert. Åh. Hey. Og du ser sådan noget porno, hvor der er en, der ser meget anderledes ud end mig. Hun er afrikaner. Hun er bedonkedonk og kæmpe patter og røde læber. Hun er meget anderledes end mig. Så kan jeg godt sige, Robert, er du ikke tilfreds med mig? Det kan jeg godt. Men jeg vil aldrig sige, at du var utro ved at gøre det. Altså det hænger jo slet ikke sammen. Utro er måske også lige voldsomt sagt. Men okay, men det var bare det ord, han brugte. Ja, men det er også fedt nok. Så okay, føle, at man... Hvad skal jeg så bruge? At det ikke er okay? Ja, selvfølgelig da. Ja. Det tror jeg godt. Hvis en kvinde er usikker på sig selv og finder ud af, at ens mand sidder... Hvis en pige ingen bryster har... Og altså er flad, for eksempel. Og alt porno, som du ser, det er med store babser. Så kan jeg godt forstå, hvis en pige bliver ked af... Kan du godt lide store babser, Robert? Mm. Og så siger Robert selvfølgelig, fordi han er en dude. Ja! Selvfølgelig kan jeg spørge det. Men det har intet med dig at gøre, sødskab. Jeg elsker din. Jeg elsker også din flade af skål. Jamen, intet. Det har ikke en skid med dig at gøre. Jeg synes, du er pisse lækker, som du er. Men altså, prøv lige at tjekke hende der. Hun kan tage den til roden og fandme sætte en dåsebar mellem babserne her. Det er jo ikke det samme. Men ja, selvfølgelig tænker jeg, at der er piger, der føler sig, altså som ikke føler... at det er okay, men altså, det, så skal man bare fyre hende. Altså. Om ærligt, det er jo ligesom at sige til en pige, du ikke må få flere sko. Og sige til en fyr, du må ikke tænde på andre damer. Du må ikke se porno. Du må ikke rive den af og tænke på din ekskæreste. Du må ikke alle de ting, der... Prøv at høre, vi er mænd. Det er jo ikke noget, vi bestemmer. Det er som vi er skabt. Altså, det er det dyriske for helvede. Jamen, prøv at høre, er det ikke det samme? Okay, så ser jeg på den måde, som Robert også snakker om. Så hvis en pige så ser rigtig meget porno og ikke bruger så meget tid på sin mand, for eksempel, eller sin kæreste, eller så er det, fordi du får ring. Han har en lille pæk. Er det manden, der ser meget porno og ikke bruger tid på hende? Nej, det, oh man, nu snakker man før, at det var manden, der gjorde det. Nu siger jeg så, hvad så hvis pigen bruger rigtig meget tid på at se porno og ikke bruger så meget tid på sin mand, og måske at sexlysten forsvinder derfra, er det så ikke et problem? Sexlyst forsvinder aldrig. Det er kun forståelse, der forsvinder. Okay. Altså er min det tænker jeg da også. Altså alle vil da stadig have en sexlyst, så har de bare ikke lyst til den partner, de er sammen med. Og det, så er det allerede forkert. Ja, eller så skal man snakke om, så skal man kommunikere om det. Men det er også igen en pige, der er sammen med sådan en som Toby, for eksempel, synes måske noget andet er sexet end en pige, der er sammen med sådan en som mig. En pige, der er sammen med sådan en som Robert, er måske anderledes end en pige, der er sammen med sådan en som Chris. Så det er klart, vi er piger, piger, der synes, at jeg er attraktiv og sexet, de vil have en på kassen. Det er sådan det er. De vil jo ikke ligge og nus. Det er jo ikke. Det kan vi gøre på alle mulige andre tidspunkter. Men du tænder ikke på en fyr som mig, eller synes sådan en som Chris er spændende, hvis du gerne vil holdes om. Nej, det er altså, det er rigtigt. Og det er jo igen, hvad for en type man er. Hvis man så synes at sådan en som Toby, han er seksuelt attraktiv, så er det fordi, at Toby, han er en utrolig kærlig mand. Han er en meget, meget blød mand. Intelligent, hjælpsom, alt muligt andet. Ikke? Så altså, jeg siger ikke, at han ikke kan smække i røven, det er ikke det, jeg siger. Men du ved, de piger, der synes store fyre er dope, de er, har det som regel den ene vej, og nogle lidt den anden vej. Nå, det er rigtigt. Nu er jeg med, men hvor er så han? Single. Det bliver godt. Det bliver 3 der. Nej, men altså, jeg tror, hvis det var sådan en lille mor derhjemme, hun så en helvedes masse porno, og jeg ikke følte, at jeg fik det sex, jeg skulle have. Nu kan man sige, nu er vi i et forhold, hvor jeg bare tager. Men lad os sige, lad os sige snakken, så var der sige, hvorfor, hvad er det? Kan jeg gøre noget, eller har du bare et altså?
Jeg har da, altså, jeg onanerer bedre på mig selv, end andre nogensinde har gjort det. Ja, der er ingen, der kan gøre det lige så godt som mig selv. Uden tvivl. Det er der ikke nogen, der kan. Nej. Så det er jo også helt fair. Det tror jeg også, piger har på samme måde. Selvfølgelig. Ja da. Så det er jo helt fair, hvis det er sådan, man siger, jamen, den orgasme, jeg kan give mig selv, er bare anderledes end den, jeg får med dig i sengen. Altså, du selvfølgelig skal du hvile i dig selv som mand ved at sige, det er okay. Ja, jo, det er klart. Okay. Det er klart. Men jeg tror, folk, der måske ikke har det samme selvværd, altså for at gå tilbage til spørgsmålet, vil have det svært. Jeg skulle i den mand. Ja, jeg tror, at hun fatter slet ingenting. Men jeg kan godt forstå, hvis du som mand eller kvinde har enten lidt lav selvværd, eller måske bare ikke helt føler, at du rammer din partner rigtig seksuelt, vil jo selvfølgelig nok gå og være... Altså, jeg havde det skidt med, hvis ens partner så med på mig. Er det ikke også bare, jeg tror, at det bunder ud i det der, som du så snakker om, det der med selvværd. Fordi, om det er jalousi, eller om det er, man tror, at den anden person ikke vil have en, på grund af, at de ser porno, eller ser, synes, de ser for meget porno, eller hvad det må være, så tror jeg, det bunder meget ud i den person, som har det på den her måde, at deres eget selvværd. Ikke? For du kan ikke, det er jo svært at give selvværd i et forhold, for eksempel. Ja. Det tror jeg næsten er muligt, ikke? For at holde det i forhold, uden at snakke om sex, for eksempel. Så tror jeg, at hvis du har en kæreste, som er den her jaloux... Man kan også være afhængig af det. Af hvad? Af sex og porno. Nå, ja, det er sagtens. Det... Ham, der er den store nære, der danser robotdans. Ja, White Chicks. Ja, Terry Crews. Ja, Terry Crews. Ja. Han havde et... Ja, det er rigtigt. Han var afhængig af porno. Ja, okay. Jeg tror, man også Tiger Woods også var på tidspunkt, var det? Ja, det var bare sex. Nå, ja, han var rigtigt, sexafhængig. Det er rigtigt, hvad det var. Jeg tror bare, han skulle knalde, eller der kunne knaldes. Ja, men Terry Crews der, han havner ned 5 til 8-10 gange om dagen. Og mellem shoots, og altså mellem, okay, shoot. men når han var skuespiller og sådan noget, altså mellem... Thanks. Ja, og det var porn, og han behøver ikke at komme. Altså han havner ned ikke for at komme altid, men simpelthen afhængig af pornografi. Ja. Hallo. Ja. Vi danskere, vi har skabt noget forfærdeligt ud i verden. Vores danskere var også der skabte det. Det var også der var de første med. Vi var de første, ja. Eller vi var de første, der gjorde det lovligt. Vi var første, der slap det fri. Ja, det er rigtigt. Ja. Men jeg tror ikke, DC, jeg tror det. Nej, jeg tror ikke. Jeg tror ikke. Det største problem, jeg synes, der er ved pornografi generelt, det er jo, at de unge mennesker, de ved ikke andet end det. Ja, at de ved, at de det er det eneste, altså, de kender. Det er den seksuelle undervisning. Der er noget galt i hovedet på en, hvis man tror, at det man ser ind på Pornhub, det er det samme som hvad der sker i virkeligheden. Ja. I hvert fald lige indtil man får lært det ikke piger. Det, ja, altså, men det, altså, men altså, jeg vil sige, men de mænd, der står og hammer en i en time, inden at der sker noget, ikke? Altså, altså, det er ikke realistisk. Er det ikke meget normalt? Men altså, nogle gange er der to. En 18-årig dreng, så, ja, der første gang skal være sammen med en pige, ikke? Tror, han bare kan smide benet om på nakken på hende, og du ved, altså, joke hende og sådan noget, altså. Det synes jeg er næsten et større problem. Det, jo, dengang porno startede på nettet, kan jeg huske, der var det jo ikke frit tilgængeligt, som det var på den her måde. Nej, det er altså, meget mere mainstream. Bare skrive et eller andet på Google, og så kommer du ind på en side, det hvor du ikke får virus. Vi kommer fra TV1000 eller andet. Ja, Kanal København. Ja, Kanal København. Kanal København, ja. Jeg ved stadig ikke, hvad der er for nogle pizzerier, de bruger med de udbringningspersoner, der kommer ud. Nej, men det var, altså det er rigtigt. Playboy, det lignede bare nogen, der flyttede rundt på møbler nøgne. Ja, jamen det var sådan, at... Ja, det var rengøring nøgne. Men det var også den der seksuelle undervisning, som unge mennesker måske får nu på nettet, ikke? De lærer det jo selv, altså. Ja, jamen præcis. Det er jo helt... De har TikTok i dag, ikke? Der lærer de det hele. Jamen TikTok er jo bare 80% af det, er bare piger, der sidder og laver et eller andet og synger eller spiller guitar halv nøgne, ikke? Ja. Er det ikke det? Jeg har ikke set det nu. Ej, nu er det OnlyFans er taget over, ikke? Jeg har set sådan nogle sjove klips med Anders Mattesen, der har sådan en rap battle med en eller anden amerikansk fyr. Det er rigtig skært. Det skal jeg lige linke til, og det er kraftedme sjovt. Nice. Det er sådan en eller anden fyr, totalt pretty boy, sidder og stiger ind i kameraet, og så kører der et beat. Og så dropper han en bar, og så venter han. Det vil sige, han kører sådan en single bars. Så vi siger, han siger, bada, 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 og så lader han beatet køre en bar mere. Og så smider han en rim igen. Så smider Anders. Så ham der, han gør det så. Og så har Anders Mattesen i det hul, der er, kommer så også med et rim. Altså på dansk. Hvor han bare siger de sygeste ting. Og ham der, han ved jo ikke noget. Han er jo fra USA, ikke? Men han ser sådan rigtig intens ud. Du ved, sådan. Og Anders Mattesen er der bare sådan. Han ligger bare i sengen. Et tidspunkt, ham fyren, han sidder i sådan en hoodie. Og så hans snor, den drejer lidt rundt. Han prøver sig stille og se ond ud. Men den der, den kører. Og så har Anders Mattesen lavet sådan en lille rim om, at hans snor kører rundt, så han er tabt i stilleleje, eller sådan et eller andet. Og det var super sket. Altså, jeg synes, Anders Mattesen, han er fucking dope. Jamen, den gik jo viral, den video, der du omtaler. Ja, jamen, altså, hele Danmark jeg synes, flikker det er sjovt, mand. Og han ligger bare i sin sofa, Anders Mattesen. Ja. Så ser han det der, og så fyrer han bare et eller andet.
Den skal jeg lige længe til, at det er kraftigt. Kæft for sjovt. Kæft for nice. Apropos Anders Matthesen. Terne Ninja 2 er kommet ud på bog. På bog? Ja, filmen forventes færdig eller til oktober næste år. Okay. Eller, er det egentlig til at spørge, det i år eller 22? Ja, det er i år. Jeg ved ikke rigtigt, jeg var ikke så vild med Terne Ninja. Nej, men det er fordi, du er dårlig menneske, du er gammel. Ja, jeg tror, jeg venter det sidste end det første. Mm. Jeg var lidt mere til den Terkel Knib, det var sgu mere min stil. Terkel Knib var et mesterværk. Uden tvivl. Altså, Terne Ninja kommer ikke tæt på Terkel Knib. Nej, på ingen måde. Men jeg følte mig underholdt, og jeg var glad, og jeg synes, det var sjovt. Ja, okay, pænder. Det er jo den film, skal jeg. Det er det, jeg mener. Ja. Så har vi nogle ting fra White Pete, som jeg snakkede om, at han kom for 4 uger siden og skrev. Nå. Tre af dem er, vil jeg mene, dem har vi besvaret med videoer. For den første, han spørger om, han vil gerne se chef lave en nedkogt sovs. Ja, det er så en anden form for sovs, men du så mig lave en sovs. Præcis. Men vi har jo snakket lidt om, og det kan være, vi skal gøre det her i coronatiden, lave noget mere chefs køkken. Ja, det er fedt. Og så slår Emil under madlavningen, eller hvad? Ja. Ja, straffer eleven. Vi skal i hvert fald have nogen til at gøre rent, hvilket ikke står i vaskerum igen. Og så spørger han, hvornår sætter I julepynt op, og hvornår tager I julepynt ned igen? Dagen før, dagen efter. Samme dag. En eller anden dag. En eller anden dag, når jeg tager på arbejde, når jeg kommer tilbage, så har hun pyntet op. En eller anden dag, når jeg er ude og hænge med drengene, så tager hun det ned. Min mor spurgte også, nej, har du taget julepyntet ned? Og hun ved udmærket, at jeg ikke har noget julepyntet op. Så siger, ja, der har jeg. Nå, det er for lang tid, tog det. Ej, det tog så lang tid. Ja, jeg plejer at sætte det op første advent. Og så har jeg været efter anden juledag, så... Men for nogen, der er det ret meget sådan... Første advent. Nej, fucking nogen er jo først. Ja. Der er fandme nogen, der er lavet pynt op til november, man, hvor man tænker, slap af. Oktober. Nej, det passer mig fint. Er det også nogen, der først er nede efter nytår, ikke? Jo. Jamen, det passer mig fint. Julen var lige til påske. Jeg synes virkelig, vores lejlighed er tom nu, fordi der mangler en fucking juletræ. Og så spørger han også om ting, som jeg synes, der blev besvaret, det er, hvordan kommer I julehumør? Og det synes jeg, vi har vist. Det har vi vist. Det er sidste... bare at tage en tur i tvivl og friheden. Der kommer nogle links her sidst i videoen. Sådan ja. Ja. Det... Hvis du er i tvivl, White Pete, så Robert, han ligger for tit, vildt. Men den sidste. Har I store planer i 2021? Ja. Så synes jeg, vi skal starte med dig, Chris. Nå, så du begynder at tænke nu, for jeg ved, når vi kommer ind til dig, så ved du ikke en skid. Så du begynder at tænke nu. Jamen, jeg vil gerne finde ud af, hvad jeg skal lave. Hvad er meningen med livet? Hvad er meningen med livet? Have lidt mere, være lidt mere fokuseret på mig selv, og finde ud af, hvad i stedet for bare at køre det der samme hamsterhjul. Prøv at høre. Det lyder ikke meget for noget. Chris Christoffersen, det synes jeg er fandme fantastisk. Det vil jeg gerne prøve det. Men samtidig vil jeg også gerne lige støtte en kommentar til det, du siger. Jeg kan godt forstå, når man har været en målrettet ambitiøs mand i så mange år, så kan jeg også godt forstå, at man har brug for at have en rille i et stykke tid. Men det er fedt at høre, at der lige er kommet lidt gnist igen og sige, hvad er målet? Der skal ske et eller andet. Er det at spare op til et skateboard på størrelse med en ubåd? Er det at, er det at få et job i København? Er det at deltage mere fjernsyn? Eller, nej, men jeg finder ud af, hvad jeg gerne vil. Jeg synes, det er jeg glad for at høre. Det er godt til dig. Det er godt til dig. Tak, det kan jeg godt lide. Tak. Hvad med dig? Mig? Jeg havde rigtig store planer i 2020. Jeg skulle både giftes og åbne ny restaurant og sådan noget, men altså, det er jo så skrevet det hele. Forhåbentlig for min virksomhed til at overleve og vokse. Jeg er ikke så rolig for Galin. Jeg vil rigtig gerne komme bedre på plads i Horsens og få mere styr på det. Så det er jo der, hvor vi er mest udfordret, fordi der er simpelthen flere virksomheder. Så vil jeg gerne... det er vel sådan lidt nytårsforsat-agtigt, er det ikke? Jo, det må det næsten være. Det har jeg ikke rigtig noget af på den måde, men jeg tror, jeg har sådan lidt fundet... Jeg har sådan lidt accepteret, at det er sgu okay, alle sammen ikke synes, jeg er helt cool. Fordi jeg tror sgu, der er nogle mennesker, jeg bliver nødt til at... Skal jeg fra? Ja, det tror jeg sgu. Sorry, Toby. Nej, men ikke. Jeg tror bare, at julen her, den gjorde mig bare lidt... Jeg savner fandme mine forældre. Hold kæft, jeg savner mine forældre. Ja. Og så tror jeg bare, jeg kom til at tænke på, hvor meget tid jeg bruger på folk, jeg egentlig gider være sammen med. Ja. Og folk skal ikke have lov at gøre mig ondt, eller folk, jeg kan lide ondt. Ja. Og det er der ikke nogen, der har gjort overhovedet, men jeg tror, jeg vil være lidt mere opmærksom på, at det heller ikke sker. Så jeg tror, jeg vil være lidt mere opmærksom på at, du ved, carve my own place in the world, tror jeg. Lidt eller ligesom Chris, bare ikke sådan lige med karriere, men sådan mere med ja, du ved. Bruge lidt mere tid på... Altså, jeg gjorde også det her for nogle år siden. Der skar jeg også nogle folk fra for at bruge tid for dem, der havde brug for mig. Jeg skal nok lige have ryddet lidt op igen, tror jeg. Hvad er det? Ikke, at der er nogen venner, jeg ser, der bliver skåret fra, eller et eller andet, men måske, at man bruger noget tid
på nogle andre ting, som måske gør andre glade, i stedet for kun at gøre en selv glad. Ja. Altså, lave lidt mere plads til folk, tror jeg. Til nogen, og så måske lidt mindre til andre. Til eller bare ikke. Altså, lad os gå på af ting. Lad os nu for eksempel sige, at... nu er jeg ikke typen, der road rager. Men lad os nu for eksempel sige, at man gjorde det, og så sige... prøv at det gider faktisk ikke bruge min tid på mere, fordi det ændrer jo ikke noget alligevel. Og så måske fokusere lidt mere på at gøre noget andet end at road rage. Brug energien på noget andet. Ja, fornuftigt. Ja. Brug energien på noget positivt. Ja, det tror jeg. Og lad være med at bruge for meget negativ energi på dem, der putter det ind i en space. Altså, ja. Det var ham der, Warren Buffett, der sagde det. At succes, det får du ved at skære alle, der har noget negativt, alle, der påvirker dit liv og din karriere og din positivitet negativt, skære dem fra og tage dem ind, der kun betyder noget positivt. Ja. Så kan det godt være dem, der tilføjer noget negativt, ikke altid kun tilføjer noget negativt, men i og med, at du skærer dem fra, så kan det godt være, at de synes, du er et røvhul. Men sådan det. Hvis jeg 1 ud af 20 dage synes, du er træls, og Tobi 20 ud af 20 dage kun giver mig noget positivt, så er det jo dig, jeg skal fra. Eller i hvert fald ikke ligger så meget i det, der gør det negativt. Ja, ja, ja. Ja. Altså, ja. Jeg kom til at tænke på det, da jeg så Warren Buffett, sådan, hans guide to succes. Det var simpelthen at skille sig fra med folk, der bidrog med det negative. Og så ja. Kom bare til at tænke lidt over. Det var fandme dybt. Yeah, jeg havde også lidt en dyb jul. Jeg kræftede mig aldrig ret så meget i hele mit liv. Hverken da min far døde eller min mor døde. Den 24. december, der var jeg nede på kirkegården. Hold kæft, jeg var splittet. Flere timer. Hold kæft. Men det, altså, det er måske bare ikke kommet ud, ikke? Men det ved, så kommer man lige til at tænke lidt over det. Det var sundt. Ja, det er vildt sundt. Det var min gode kammerat Claus nede fra Granvar, homie, der lige sagde, at det var sgu ikke helt godt. Hvis ikke jeg havde sat mig ned og tudet sig og ved at kaste op, så havde jeg ikke helt fået ud af kroppen endnu. Nej, det er rigtigt. Han har sgu nok ret. Det vil jeg nok også sige, at han er ret i, fordi altså, de begge dødsfald skete jo på i en periode, hvor at du havde mega travlt i dit liv. Meget, ja. Så du har jo nok ikke haft ro til at lige at sætte dig ned og processere det ordentligt. Nej, nok heller ikke lysten. Altså, nej. Fordi der var så mange, du ved, ting, der gik fremad, man skulle ikke kigge bag. Men jeg godt lige at få renset ud en gang imellem. Tårer, der er ikke noget bedre. Og man er ikke en killing, bare fordi man kan finde ud af at græde som mand. Nej, det er man ikke. Jeg skal aldrig være for stolt til at tude lidt. Det ved vi godt, Chris. Men det er på en helt anden måde. Det er, du åbner køleskabet. Der er ikke nok! Hvorfor er der ikke nok kød? Hvad med dig, Robsy? Yeah. Det huset er jo sådan noget, bygget op igen. Bilen males hvid. Ny track. Nej, der kommer en del nye tracks. Jeg har sat mig ind og faktisk været kreativ her i julen. Nej. Jamen, jeg har ikke hørt noget, så tæller det ikke. Det ved du godt, jeg har sagt det til dig. Hvis ikke jeg har hørt det start af et track, så er det ikke et track. Nej, det er også fair nok. Det er fordi, jeg har lært, at man skal skære alt det negative fra. Hey, jeg kommer kun med positiv. Jamen, ja, det er fordi, når du siger, du går i studiet og er kreativ, så tænker jeg, du sidder med at modellere folk. Sidder og leger ghost. Hun sidder sammen med Demi Moore og former en læreskole. Hvor mange er i støbeskeen? Og der er jo selvfølgelig altid nogen, der ikke bliver til noget. Ja, i alt har jeg lige nu omkring 70. Som er i støbeskeen. Ja. Hvor mange der bliver til noget, det ved jeg ikke. Men det er nogle forskellige idéer, som jeg har skudt ud. Så jeg... Ja. 2021 har jeg planer om, at det skal være meget i musikkens tegn. Tilbage til, hvor, som jeg har savnet rigtig meget. Og brugt tid på det. Og har brugt meget tid på at læse om udgivelser og sådan nogle ting. Nu når desværre min manager ikke er her mere. Selv prøve at gøre tingene, og gøre det på den rigtige måde, og lære nogle nye ting, eventuelt starte selskaber, pladeselskaber. Det ved jeg ikke, det har jeg sådan lidt i baghovedet, se om det kunne blive til noget. Altså ECE, nice. Han startede jo NWA's eget record label der, med sort narkopenge, så tænker jeg, så går du op. Det er rigtigt. Ja, men det var Ruthless, men der havde en med en år, som der hjalp ham også. Det har jeg ikke lige. Men jeg har haft faktisk nogle gode dialoger i dag, med faktisk... mange kunstnere og pladskaber, både indlands og udlands. Spændende. Så det er fedt. Snyder Records, upcoming. Nice. Må se. Men det kan også være, den hedder skrevet Grilleen Records. Ja, nej. Nej, det er, der er desværre trademark på, så du kommer til at koste rigtig mange penge. Jeg mangler stadig mit soundtrack til næste genåbning. Men du har et par måneder. jeg tror der mangler 3 sange at blive mixet. Jeg tænker ikke, at det der ligger højst op lige nu. Nej. Så 2021, musikkens tegn. Hvad med dig, Tobs? Jamen, jeg skal ud og brænde en masse Octane 100 af i min dejlige bil. Altså,
Du får mig ikke ned med nakken med det, det kan jeg lige så godt sige. Fuck dig og dine nye afgifter på biler. Brænder benzin af alligevel. Ja, så bliver 2021, det bliver forandringens tegn. Første. Altså, Tobias, han er et andet sted i hans liv til sommeren, han er lige nu. Sådan, Tobias. Sådan, Tobes. Nice. Så han flytter til Bahamas, så bliver professionel pokerspiller. Der kommer til at ske et eller andet. Nice. Der skal ske noget vildt. Der skal bare ske noget. Noget andet. Jamen, skal vi kalde den på den, eller hvad? Jeg synes, det var super fedt at være tilbage. Og ja. Jeg synes, vi har dækket det ind, som vi plejer at sige. Alt og ingenting. Jeg synes godt, at vi har ramt bredt i dag. Ja. Hvad tænker I, drenge? Har I? Nu var det her jo sådan lidt af noget nytårsforsæt. Men er der nogen af... Nu har Robert været oppe på en motionscykel, men... Er I sådan nogen, der laver nytårsforsæt? Nej. Eller bruger det bare sådan lige katapult? Nej, altså ikke, jeg har bare mål i livet. Det er ikke et ritual for mig. Altså, nej, jeg tænker bare... Grab your nuts and get going. On that note... Robert, eller Tobias. Like, subscribe, and hit the notification bell. Yes. Det var meget godt. Fuck, hvor nice. Ja, ja. Super. Har du øvet dig, eller hvad? Har du haft en hel måned? Fuck, du er nice. Har du set mange har for meget film, tid til at se for meget YouTube, måske. Jeg tænker mere, har du set for mange film med Samuel L. Jackson? Jeg synes, det er nice. Jamen altså, nu har vi demonetized. Den er så meget med porn i forvejen, så vi skal godt se. Nej, det bliver ikke demonetized. Tusind tak for... Max. Tusind tak, fordi I så med. Peace. Peace.